lidt til lidt, jeg kan kigge på. Hej Kasper. Goddag Anna. Så er vi tilbage i vinduesviskeren. Og næsten imponerende, at, uh, at vi har tid til det. Uh, at man ikke sidder og trykker F5 konstant. Ja, det, det gør vi også lidt, men, uh, men vi tænkte, at uh, nu skal vi lige have samlet trådene op i forhold til, uh, at det jo trækker op til en uh, afslutning på Brøndbys uh, transfervindue, efter vi har siddet her nogle uger og uh, ikke haft Al verdens rygter og øh, beskæftige os med, så, så ser det altså ud til, at øh, det brager igennem nu. Så derfor så, så samler vi lige op på det, der er øh, nu. Og øh, partner på øh, udsendelserne og dem som de partner, som har gjort, at vi sådan set kan lave det her hver uge, det er Magdel Glas og Byg og Format Biograf Og de to partner har også gjort det muligt for os, at vi i morgen, når vi sender vores deadline show live, som vi plejer, øh, at vi også har mulighed for at invitere øh, folk med ind, som øh, kan komme med og få noget at spise og drikke og spise popcorn og hygge og øh, ja, følge med i de sidste timer af Brøndbys transfervindue. Nå Kasper, skal vi starte med vores ven Ohi? Efternavnet, det kaster jeg mig ikke ud i lige nu. Jeg synes, jeg synes, det er dejligt mundret at holde os til, til Ohi frem for at skulle sige Omo dianfo". Jamen, Den sidder da der. Den har du da. Ja, man, man skal bare sige det så hurtigt, så man ikke øh, kan rigtig kan høre stavelserne indimellem. Ja, man skal ikke tænke for meget over det, man skal bare sige det. Er det det? Præcis. Ja. Men han ligner jo en mand, som er meget tæt på at blive præsenteret som Brøndby-spiller. Det må man sige, uden det direkte er valideret af klubben selv. Så ja, så er det jo i solen under stjerne, der peger mod, at det er den vej, det går. Øhm, og nu er det jo nemt for mig at sige, når når hvis. Lad os nu, nu tale som at det er, når han er præsenteret. Øhm, det er jo nemt at sige, at det var, en, det var den rigtige, de valgte, der ligesom har været oppe. Øh, men så er så heldigt, at jeg fra en uge siden sagde det samme, øh, da, du, da, du om at spørge, eller, da du spurgte mig om øh, at svare på, hvilken af dem, der ligesom har været aktuelt højrygtet til Brøndby, som, som det skulle være. Øh, og jeg synes også, at det, altså det, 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 jo selvfølgelig, der findes jo bedre spillere derude, det gør der altid. Men øh, de navne, der har rygtet til, jeg synes, det er fint, jeg synes, det er det, er det rigtige, og øh, og jeg synes også, at det er det rigtigt, at Brøndby bider i det sure æble og giver køb i forhold til det her med at give penge, profiler osv. over 27 år. Fordi man bliver også nødt til at være realistisk at sige, at profiler under 27 år, jamen de spiller jo ikke i Danmark. Og hvis de tager at købe, så er det ikke for de penge, som Brøndby de så får have Så jeg synes, det er den rigtige pakke, man umiddelbart bare får i ham. Og øh, han er i Danmark nu, og han er også ude i Brøndby, og vi venter jo sådan set bare på, at det bliver endeligt øh, meldt ud af klubben. Der florerer et billede på de sociale medier lige nu af ham, og han står i en brøndby -trøje. Øh, Så øh, med ryggen til. Øh, men øh, så må den ikke, at den, øh, den går hjem, men, øh, men, men transfervinduet er skøre, så øh, ja, vi lægger ikke hovedet på blokken, før, øh, før det står på, øh, på brøndby.com. Skal, øh, skal vi ikke aftale det? Eller, eller LinkedIn. den. Eller på LinkedIn selvfølgelig, det er først i morgen, måske ja. vi skal være rigtig klar der. Øhm, men, men Kasper, løser han, eller kan han løse øh, nogle af de offensive problemer, som vi jo også så understreget igen i går mod FC Midtjylland? Altså han er jo en del af løsningen. Øhm, altså jeg, jeg kan ikke huske, om jeg har, om jeg har brugt den her øh, analogi før, øh, eller metafor for det. Men, men man kan sige, at Brøndby, det er jo ikke sådan, at hvis Brøndby er et spil, er det jo ikke sådan, at Niels Frederiksen står uden brækker på brættet. Men hvor man har lagt øh, rammen af puslespillet, så mangler man selvfølgelig nogle brækker ind midt for. Og det er jo ikke kun Ohi, øh, man i så fald mangler som angriber. Man mangler også nogen, som skal bringe bolden frem til ham, eller i hvert fald facilitere ham. Og der kan man facilitere på mange måder. Øh, man kan også ændre selvfølgelig på, på spillestilen. Man kan spille bredere. Øh, man kan angribe over siderne i forhold til at slå indlæggende. Men, men der skal stadigvæk en spiller til, som jeg ser det lige nu, til at facilitere ham. Øh, og det er jo lidt det, vi har set i 2022 at øh, vi har jo ganske enkelt, det er jo ikke et spørgsmål om at udnytte chancerne kun. Det er også en selvfølgelig er der også en vis synergieffekt i, at han kommer ind. Det er jo ikke sådan, at man siger, så kan Brøndby ikke skabe flere chancer, øh, fordi selvom han er der. Men, men man har også haft sine udfordringer med det, og, og der skal man jo have nogen til at, at servicere. Og øh, der kunne der ku jeg godt savne lidt en, en yderligere forstærkning øh, på den offensive del af, af midtbanen. Men hvad, øh, hvad forventer du der af. Af Ohi. Altså lad os, lad os tage kampen i går mod FC Midtjylland. Hvor var det, at han kunne have gjort en, en forskel, hvis han havde spillet for Brøndby i går for eksempel? Altså der er jo nogle situationer, hvor at, øh, lige så snart bolden kommer ind i feltet... Øh, det det er jo svært at pege på, siger, det er svært at pege på det er det så alligevel ikke, men det er jo ikke sådan, at han er et fysisk hovedstødsmonster, det er jo ikke sådan, hvor man siger, at han er en targetmand, der, der vifter Sviatjenko væk, eller Vagro, eller nogle af de andre store stopper, der er i Superligaen, men han er jo en, en, en fox in the box, og han så også har en størrelse, det er jo også selvfølgelig, at han ikke er UF'en på, på på, i hovedspillet, øh, men han er en spiller, som skal ind i boksen og arbejde. hvis man ser, hvis man ser i går, så er det... Øh, det er ikke godt øh, boksarbejde. Øh, der er for mange spillere, som tager forkerte beslutninger øh, inde i boksen. Og der er mange måske også den spiller, som er fokuspunktet øh, inde i selve boksen. Øh, du har en, en Kvistgård, og du har en Hedlund, som i mine øjne er, er bedre til at spille på siderne af en mand, de skal servicere centralt. Øh, de bedste perioder, Hedlund har haft, har jo også været de perioder, hvor han har serviceret uger. Øh, han har, jo lavet mange sidst til den, til, til uger, da han var i klubben. Øh, og det samme med Kvistgården. Kvistgården, at han så skal være lidt mere moden i sit spil og i sine beslutninger med bold, det er sådan noget andet. Men man mangler måske man mangler det den der, hvor man siger, han arbejder inde i feltet. Han er ikke ude som Hitlund og Kvistgården og arbejder i siderne og i halvrummen og alt muligt andet. Men han bliver derinde. Og det manglede vi jo i går. Altså, vi manglede en trussel derinde. Det var som om, at når Kvistgården eller Hitlund havde bolden på siderne, eller kanterne, øh, en af de to otter havde, så manglede det der fokuspunkt derinde. Og det er jo noget af det, som han skal være med til at afhjælpe. Og hvis du ser på hans øh, trademarks, jamen det er jo afslutningen i feltet. Han har, øh, altså hvad gik tilbage i sæsonerne igennem, jamen han har dårligt nok inden for de sidste 75 afslutninger, tror jeg ikke, at tælle den afslutning for feltet dårligt nok. Øh, så skal Men, det vil det. Det er det bare et, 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 et godt eksempel fra kampen i går øh, af at uh, Sebolonen i første halvleg kommer til et, et ret fint indlæg, hvor han lægger den ind flat. Øh, og først hopper Anis over den Og så hopper Hedlund over den Og så står der Midtjylland-spiller i klige. Jeg tror, Ohe var typen, der havde skudt på den der Et andet eksempel Jeg vil næsten sige et bedre eksempel øh, Nu skal jeg tænke mig om øh, Brøndby angreb ned mod Pølset byen I anden halvleg øh, Der er en, en sekvens, jeg kan ikke huske hvem der er der Lægger den på tværs øh, Men det er efter en ret godt øh, spil Op gennem højresiden Jeg tror det er Vasta blandt andet impliceret i det Øh, men hvor den bliver lagt på flat ind foran, den går faktisk forbi øh, øh, den første forsvar af Midtjyllands, øh, og så er det så deres keeper, der, der faktisk slår ud i feltet, hvor der så er en Midtjyllands forsvarsspiller, der, der clear den. Og det er et eksempel på, der mangler vi den spiller ind i boksen, der står derinde til afslut, fordi der var Kvistgaard og Hedlund ikke i nærheden af det. Øh, og det er jo sådan et eksempel, jeg siger ikke, at Ohi havde scoret på den i går, men det er bare et eksempel på at det, vi mangler, det er den spiller, der forbliver ind i boksen, og, har, og ikke skal ud og lave alt muligt andet på siderne, og arbejde og løbe alt muligt andet. Og jeg har også snakket lidt med nogle folk, som har set ham her spille nogle kampe, og det, det, det er sådan lidt gennemgående, at han er svær sådan, som, som du også har, har sagt i din analyse af ham, han er, han er svær sådan at, at smide en decideret spidskompetence på, altså øh, ud over at score mål. Altså at score mål, det er hans spidskompetence, ja. og, og det minder mig lidt om en karakteristik, som en anden tidligere Brøndby-angriber, som vi ikke rigtig nævner med navn mere, men øh, han er polak. Øh, det var også den karakteristik, som han Øh, ja. havde, og, at, at, og, hvad, hvad, er han rigtig god til? Øh, mål. Og det, er et, altså, og det er jo faktisk, er det jo lidt malplaceret at sige, at man så ikke er god til noget, fordi det er et, et trademark i sig selv, og evne, så kan vi være tilbage til det her, hvor folk kan på hovedet af det, men at sige, prøv at expect goals, hvis man genererer en mængde af det over tid, konstant, kontinuerligt, så betyder det også, at man kommer til afslutningerne. Og det er, det er jo det, som, som o her, han gør. Han er ikke noget som jeg siger, han er ikke noget kreativt øh, geni, hvor han dribler fem mand og lægger en øh, i dybden til en medspiller, eller han sætter ikke vanvittigt mange øh, skud af sidste op i løbet af en kamp. Han, han lægger en valg i snit øh, til en afslutning hver anden kamp, men han genererer noget, der minder om et mål i hver anden kamp. Og hvis man kommer frem til de chancer, så er det ikke fordi, det er tilfældigheder, som jeg også nævnte i sidste uge, da vi rundede ham, jamen, når du over, øh, nu kan jeg ikke huske, hvor mange var det 16.000 minutter seniorfodbold, på alle mulige niveauer, kontinuerligt kommer frem til de chancer. I hver anden kamp siger man, at han har scoret et mål i snit, og i hver anden kamp har han scoret et mål i snit. Jamen, så, så, er det en kvalitet, og det er jo det, vi mangler. Altså, er det, er det egentlig betydende med, at han er garanteret succes i Brøndby? Nej, selvfølgelig er det ikke det. det er der, ikke, der ikke findes ikke garantier, men forudsætningerne og værktøjerne altså, kan ikke være bedre. Og jeg synes, det er svært at forvente særlig meget mere lige nu, Øh, i forhold til hvad, hvad altså når vi ikke går ud og betaler øh, 6 millioner euro for øh, for øh, angriber i en anden prisklasse. Vi må vente og se om øh, hvornår øh, Ohi han eventuelt bliver øh, bliver officiel. Øh, men øh, men det ligner i hvert fald Brøndby nye, øh, nye angriber, nye nummer 9. Ja, bare ikke for tæller... bare han ikke for 99. Ja, nej, det går vi ikke med til. Han kan få nummer 9. Præcis. Ikke noget, ikke noget 99 her. Ja. Det må være nede i røde Stjerne, de holder sig til det. Men der var sket jo lige pludselig ting at sager i, øh, i formiddags. Jeg sidder til et møde, og da jeg går ud af det møde, så er min telefon øh, fuldstændig øh, notifikationeret i stykker. Øh, en historie, vi starter med, det er Nikolaj Vallis, øh, som der har været historie frem tidligere, BT har skrevet Brøndby har har budt på ham. Øh, og så har den ligesom ligget død siden. Øh, nu skriver bold.dk så i dag øh, tirsdag, at dialogen er get optaget og Brøndby er klar til at lægge en øh, meget stor løn og en stor transfersum for øh, for silkeborg spilleren. Er han ham der skal servicere Ohi? Han vil være et godt bud. Øhm, og øh, han er mere øh, komplet øh, til den rolle end hvis vi nu to sidste uges øh, omtalte øh, Vito Armato i Start. Altså Vito, han øh, som jeg også sagde før, det er ikke han er ikke som jeg også sagde han er ikke langsom. Men han har heller ikke fart som, som kompetence, og der er Vallis en anden type. Øhm, der er Vallis øh, hurtigt med og uden bold, øh, og også rent topfartsmæssigt. Vallis øh, er, er en god spiller. Øh, jeg synes, han har vist til Silkeborg, der har han jo vist, øh, hvordan han... Øh, det, man også kan vide mærke i Silkeborg. er, øh, han Wallis genererer både egne skud og øh, chancer til sin medspillere. Øh, og vi har brug for en trussel, der ikke kun lægger op, eller kun... Øh, hvad skal vi sige går selv, så vi ser sig selv. Øhm, han er teknisk stærk. Han har, han har spillet et system, hvor han er vant til at blive sat op i mellemrummet øh, og arbejde derfra. Det er ikke en omskoling, han spiller. Jo, jeg ved godt, at han har spillet lidt mere mod venstre i Silkeborg, men stadigvæk i det her juletræs. Øh, så for alle dem, der kan huske Ancelottis øh, milan Milanhold, øh, eller har spillet så meget fodbold med de kender jo godt den her, øh, hvor man spiller med to offensiv midtbanespillere, og Wales ville fint kunne, kunne fungere i det. Øh, og økonomien i det Det er hvad det er øh, Kvalitet koster øh, Og jeg kan ikke, jeg kan ikke Der er jo ikke noget logik i at tilgevare Skulle sælge deres kvalitet øh, For under markedsprisen Og øh, for under hvad de kan, altså, hvad, hvad de kan tvinge, tvinge ud af Brøndby øh, men, men altså kan man holde sig inden for budgetterne Jamen altså så, så er det ikke der Der må sidde nogle kloge mennesker Rent budgetmæssigt og sige Vend tommelfingeren op eller ned på lønpakker Og transferkroner Øh, det skal jeg ikke gøre mig klog på. Øh, og for at vente den øh, med de øh, præferencer, han skulle have haft inden for, øh, fra, fra Østerbro af, hvor han, øh, han voksede op øh, med spillet i skjold. Ja, øh, så vil jeg sige, så er der andre spillere, der har været fan af rivalerne før og modstanderklubberne øh, og skiftet. Og ved du hvad? Hvis han er så stor og glødende en FCK-fan, så er jeg også sikker på, at han siger nej. Og hvis han siger ja, hvis der overhovedet er hold i det her, det ved jeg altså. Det er jo det, vi ganer. Øh, hvis han overhovedet siger ja til det her, jamen, så er jeg sikker på, at så har han også gjort op med sig selv, at han kan spille for Brøndby. Det, det, det gider jeg ikke spekulere min tid på. Jeg vil fokusere på, at da jeg søgte øh, igennem og så på, hvem der er i Danmark, hvis vi holder os til det danske marked, og så, hvem passer med til profilen bedst på jobbet, som vi øh, er gavkaldt på for, øh, det er så et år siden nu, så var Wallis nummer et på listen. Han var den, der var, der var, der var alene på flest parametre. Den, der bidrog med både med evnen til at føre bolden frem med fødderne, til løb uden bold, til driblinger, chanceskabelse, egne skud. Øh, nej, vi får ikke en ny jobbe, men vi får øh, altså, det tætteste supplement. Og igen, så også bare se på, hvad er det, vi mangler. Det er det. Øh, er det dårlig trupleindlægning? Ja, det, det er det givetvis. Men lige nu, der står vi altså og har brug for den type spiller. Og så må vi se, om, øh, om det er noget, der bliver øh, ført ud i livet, eller som har som hold i virkeligheden. Jeg må, jeg må sige, at de, den økonomi, der, der, der bliver talt om, den har jeg godt nok svært ved at sådan lige se os lægge for, øh, for Nikolaj Wallis øh, uagtet, at øh, kvaliteterne er til at få øje på. Øhm, men øh, der er sket mærkeligere ting i fodbold, øh, og øh, se, vi stod jo i går på live-tv og sagde, at øh, pengene er ikke et issue. Øhm, men, men vi skal også bare huske, at der kan også være nogen i et bagland eller i Silkeborg eller et andet sted, som har en interesse i at for eksempel presse FCK til at øh, handle på Valles, øh, hvis de gerne vil have ham. Altså. Øhm, ja, det kan være med til så, at. Så der, at kan, der kan være et spil i gang, som vi ikke helt kender til. Nej, det er jo det, det kan være med til at, øh, at få rotterne ud af busken, øh, så ja. Øh. Yeah. <laughs> Det sagde du. Det ja, det prøv at, det, der er det, det der er det almindelige, hvad hedder det, tale -måde. Ja, ja, men lige her den bare. Åh, oh, ja, okay. Du, du forstår den nu. så fanger ja. du den. Ding. Okay. Ja. <laughs> Fint nok. Okay. Vi, øh, vi rykker videre, fordi øh, der var så også lige en øh, lille transferbøs om øh, at Brøndby, det var BT, der skrev det, havde budt på Philip Bondgård. Øh, en ung, 18-årig øh, randers som øh, er kommet godt i gang med den her sæson. EB har så senere skrevet, at øh, han vil gerne blive i Randers, og øh, har fokus på at forlænge der. Så Jeg ved ikke, er der meget mere at sige om den, øh, Nej. Kasper? Nej. Det vil jo også være en spiller for, for fremtiden, øh, og som skulle med på bænken måske. Så et eller andet sted, kan man sige, jeg kan godt forstå, at han måske hellere vil være tæt på spilletid, og så... Øh, og så se hvor, og så måske holde lidt igen med kontraktforlængelse og se hvor han står til, til sommer. Det altså det kan jeg heller ikke få tænkt om i. Det, det, synes jeg er fint. Og når det er så sagt, så har jeg lidt svært ved, altså han er jo også en, er han ikke udpræget kantspiller, øh, Jeg, vil i hvert fald, hvert fald, hvert fald, hvert fald, hvert fald forbinde det mere med kant, end med, med offensiv midt, øh, og især hans øh, kleine satur i en øh, mente, så vil det nok være lidt arbejde for at komme ind på Brøndby, så det er heller ikke en spiller, som jeg, øh, vil gerne have ham til Brøndby, slet ikke det, men det er ikke en, hvor jeg siger, nu, nu går vi øh, all in og, øh, og, med ham. og jeg synes jo, det, det er, fint. det er jo fint, vi er der, fordi at øh, vi skal være der. Øh, det, betyder også bare, være... At det betyder også bare, at man er fokus. Man, man ved jo godt, at han er der. altså mm. man, man ved, han er rundt over, man ved udmærket, hvad han kan, og så holder man øje med ham. Det er jeg helt sikker på. Ja, og der er den her kontraktsituation, at så længe han ikke er forlænget så kan prisen jo være lavere end markedsværdien. Øh reelt set er, og der kan ligge et stort videre salg og så videre. Så jeg synes, det er helt fornuftigt, at, øh, at vi er der. Øh, men som du siger, også fornuftigt nok at Bundgaard, hvis han vælger at blive Randers øh, og se, hvad der sker. Lige nu spiller han jo øh, hver weekend. Øh, så ikke så meget mere om øh, Bundgaard, så kan vi jo lige nævne, at Christian Sørensen, som jeg også tidligere har talt om her i Vindusviskeren. Øh, han er nu i dialog med FC København, øh, så det kan være, at han ender derinde. BT skriver om en større Bakrokade i uh, Superligaen slash 1. division, som uh, som kan uh, komme i spil. Uh, og der kan Christian Sørensen til FCK være en af dem. Uh, både uh, Viborg og Lyngby har forhørt sig på Magdal Hente i Sønderjyske. Og grund til, at Lyngby måske har gjort det, er fordi, at Adam Sørensen, den 21-årige venstrebak fra De kongeblå, han stadig spørger i Brøndby. Hvad kan vi sige om uh, det røde lyn, som uh, de kalder ham, tror jeg? jeg synes, at det havde været en uh, formidabel overgang før, da du indledningsvis fra Ohe gik over. Nu kan jeg ikke huske, hvordan det var, vi, hvad, hvad, vi nævnte med noget med de røde, men jeg synes, det havde været en god overgang, <laughs> hvis du uh, gik, gik, over til Adam Sørensen. Ja, det er rigtigt, det er rigtigt. Den missede jeg lige. Øhm, ja, men øh, den tager vi her i stedet for. Øh, jamen, altså, vi får jo en, en, en bak, der, der er, hurtig. Øh, og så, som jeg også nævnte, jeg send, tror, jeg sendte den der, hvad hedder det, heatmappet, Øh, for hans øh, for hans tid i øh, som venstrebakker. venstrepark det er jo sådan altså var mere eller mindre øh, en der dækker fra øh, altså fra egen baglinje til modstanders baglinje. Øh, og et et altså igen et udmærket supplement. Hans her... uh, hitmap var lige så rødt i venstre siden som Ja ja, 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 præcis. <laughs> øh, hvad hedder det? Og øh, man kan sige det der er, altså her nu øh, der havde Christian Sørensen helt sikkert været mere komplet øh, og en bedre spiller øh, som som hvad skal vi sige, backup, supplement til, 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 til Revetters, men øh, på en længere bane, øh, så er det jo klart, at øh, Adam Sørensen, ung dansk, øh, 21 år, øh, det er jo klart, der er jo selvfølgelig lidt mere fremtid i det, også i og med, at Brøndby ikke har den fødte aftager på plads øh, de første par år i, øh, i, med masterclass. Øh, så ja, selvfølgelig er der i det, det kvalitet her nu med Christian Sørensen, ja, men Adam Sørensen måske også en spiller, som på også lidt bedre kan se idéen i at sige... Jamen, jeg tager uh, en, en duel med Rene og så ser vi, når han er solgt, om ikke jeg kan sætte mig på, uh, på førstepladsen, uh, så at sige, på den plads. Hvad er han for en, øh, hvad er han for en type spiller? Uh, Udover at det røde lyn navnet, det, det, det afslører lidt, at han er, han er hurtig. Uh, han er ikke så høj. Uh, er han sådan en, uh, en rødhåret udgave af Risa Domici, som vi husker ham, da han kom frem? Ja, yeah, altså jeg vil sige, altså Adam Sørensen, han er jo ikke en, han er jo ikke en der afslutter vanvittigt. Og det, er jo lidt, faktisk lidt i tråd med Risa, fordi Risa havde faktisk heller ikke vanvittigt mange afslutninger. men, men Adam Sørensen har en, et godt øh, oplægsspil, hvis man kan sige det sådan. han lægger nogle gode afleveringer, og han snitter altså trods alt i den her sæson, nu i Superligaen, har han snitter noget, der minder om det her expected assist, som igen måler lidt, hvad skal vi sige, kvaliteten af dine afleveringer til afslutningerne. Og der ligger han på lige omkring 0,20 Og bare som, som sammenligning Så tror jeg det er Hedlund Der med omkring 0,20-21 stykker også, Er Brøndbys mest kreative spiller på det punkt øh, Indlægsspiller øh, Som sagt en der fræser op og ned ad linjen Arbejder begge veje øh, Kan drible Også fin passningsprocent så, så det er sådan hvad skal vi se, en som man skal udvikle videre på øh, Men som måske Heller ikke vil være klar til at bære hele tiden Brøndby øh, Altså som fast starter endnu kan du se ham både i en, øh, altså som wingback og som øh, klassisk fullback? Ja, det, altså jeg, jeg vil, sige, at han vil være den næsten være bedre i de to roller, fordi forstå mig ret, han er bedre til at, hvad skal vi sige, spille op som vingbak, end Reverse som nogle gange er til at spille ned som bak, fordi Reverse har man jo også sine udfordringer med at blive løbet i ryggen nogle gange. Øh, hvor han lige skal vende sig til det, til det lidt defensive øh, Så dermed ikke sagt At han er bedre end revetter slet ikke Men han har jeg vil sige Han er han nok nemmere ved at vende sig til rollen Som Wingback frem for øh, Rivera øh, Den anden vej øh, mm. Så et udmærket supplement Jeg kan godt forstå hvordan man går efter ham Jeg synes hvis, hvis man kan øh, Nu er det så lidt ærgerligt at han lige har forlænget kontrakten for nylig øh, men, men omvendt man kan sige, hvis, hvis, det, hvis det skal være skal det vel også til at være nu Inden han så bliver for dyr Hvis man kan sige det sådan Og får for mange minutter i Superligaen og øh, det er Søren Sovensfri, der, der her tirsdag har skrevet, at øh, der er dialog igen øh, mellem Brøndby og, og Lykkeby omkring ham her, Adam Sørensen. Så det kan være, at vi hører mere til den øh, i løbet af de næste øh, skal jeg sige, sådan noget, 30 timers øh, tid. Hvad hedder det? Øh, hvis det nu skulle glippe, og Adam Sørensen ikke kommer til Brøndby, så har man jo garderet sig ved at hente Jens Martin Gammelby øh, Tilbage fra legeophold Altså forestiller du dig det er det Kasper der er casen her øh, Eller kan det også være med henblik på At sælge ham Jeg tror ikke han skal sælges her nu øh, Så skal det da kun være på en eller anden vanvittigvis at indgå en handel med Silkeborg som en del af bytte en pakkeløsning. Men nej, jeg tror mest af alt det er for at dække af, fordi hvis du ser på Brøndby's trup lige nu, man er jo ekstremt tynd på, på bakkerne i forsvaret. Man har jo tydeligvis, altså det er jo med, med meter høje bogstaver udskåret i, i granit, vurderet at Christian Friedrich ikke er nærheden af førstehold fodbold lige nu. Jeg kan ikke huske, om han, overhovedet er i udgangspunkt i truppen, eller om han overhovedet ikke er udtaget til, skal vi sige grovtruppen til hver kamp Men han har ikke fået et minut tror jeg Overhovedet i, øh, nærmest. Og, øh, og jeg tror han er så lang for spilletid så, så man vurderer at en, en match fit, øh, Jens Martin Gammelby Som har spillet fast i Polen Vil kunne udgøre en bedre løsning øh, i Hvert fald hvis ikke der kommer noget andet lige nu Fordi man, man er virkelig tyndt besat på siderne og øh, det samme kan man sige med Jonas Egidius, der er blevet hentet hjem fra lejeophold i øh, HIK, og jeg går ud fra, at det er øh, mens Mads Hermansen er skadet, at man simpelthen er bekymret for, at hvis Thomas Mikkelsen også går i stykker, øh, og med al respekt, han er <laughs> fyldt 39 år, du ved godt, nogle gange, Kasper, selv når man står ud af sengen, kan man mærke et eller andet, ikke? Øh, så så der, der er jo en, en overhængende risiko. Øh, så øh, at det, det er nok også derfor at du er hentet hjem. Det ja, er bare sikre. Øh, ja, der er, ikke op. Noget, der, der er heller ikke noget der. Altså det har man brug for. Øh, han er den der har været med over træningsmiljøet, øh, førstålstræningsmiljøet og tempoet og så videre i de sidste hvad? årstid tid han, andet, han har været der, øh, mm. så, så nej, det kan jeg ikke se noget ud af det. Juster. Men det er jo med til at fylde op i en i forvejen øh, stor trup. Øh, ja. Så nu snakker vi jo meget om at vi mangler øh, spillere, øh, men vi vil også efterhånden der, hvor der gerne skulle nå at komme noget ud, inden vi rammer midnat i morgen. Ja, i øh, og ideelt set, så øh, jeg kan rigtig godt lide ham som person. Han øh, giver sig fuldt ud, men aldrig tvivler tvivl om, at han spiller for øh, virkelig, altså med, med, nu ved jeg godt, det lyder som en, en cliché, men med, med, hjertet på banen. Altså han, han giver sig altid. Øh, men jeg, jeg er der, hvor en, en Sigurd Rosted øh, godt kunne forlade Brøndby, fordi han har kontraktudløb om et år. Jeg tvivler på, at man forlænger med ham i forvejen man står med, med, fem stopper lige pt. Man har en Marksø, som jamen, altså, man kan jo ikke forvente, at han skal nogen steder. Han har spillet en kamp siden han kom tilbage fra skade, og øh, altså, det ville jo næsten være trækkekomisk, hvis han var det nogen steder hen, og det glippede igen. Altså, øh, så jeg tror, jeg, jeg tror, ikke, at han skal nogen steder. Øh, det bliver så allerhøjst tidligt til, til i så og Monique, han også har en idé i, at han altså, spiller sæsonen færdig i Brøndby. Øh, så øh, så ud fra den betragtning At du så har Hegheim Som jamen, han er jo fremtidens mand Ja form nedgang på det seneste øh, men, men han er stadig fremtidens mand Du har en, øh, en Kevin Tjempe Som jo altså det, det, 20, 22 taler for sig selv Han skal ikke nogen steder Han har spillet sig i den grad ind på holdet Og jeg synes han fortjener så stor credit For det han har leveret øh, på banen øh, Og så har du en Frederik, øh, Frederik Alves Som han øh, har en, <laughs> lige hentet Og øh, har en lang kontrakt øh, Og efter sin også en dyr kontrakt og også en spiller, som man ikke skal give op på så hurtigt inden, for han har trods alt vist har vist sine ja, Og så ja. har vist det fint. Ja, han synes, vist det fint. Så, jeg, jeg, parten, jeg synes, var altså, i, i, den stoleleg, øh, hvor meget end rigtig godt i lide Rosted, også som, som person, jamen, så er det bare ham, der, der ender med at stå op nogle sige og øh, stopper uden en stol, og det, det må gerne være ham, der forlader øh, klubben. Som øh, så man tale om Christian Friedrich, øh, der synes jeg, han skal ud på legeaftale øh, og sætte an. Øh, og det må være en vurdering af at sige, Altså, hvor meget skal vi gå efter at udvikle ham? Han har tre år tilbage på sin aftale. Øh, han vil lige er skrevet under, ikke? Øh, og et år ude på udlånet, så lad os tage vurderingen til næste sommer. Fordi lige nu der er han for langt fra at være i spil til noget som helst, øh, og for gammel til at være i spil til u 19. Så han er lidt i et limbo, hvor man, man godt kunne, kunne finde en udvej til ham. Øhm, ja. Og det samme måske øh, kunne gøre sig gældende for Marinus Larsen. Ja, yeah, fordi der er jo igen, øh, han er jo også måske lidt, øh, nu siger jeg ikke overhalet, det er jo ikke fordi de er samme typer, eller spiller måske samme plads, men, men Svartov, og der er grænser for, hvor mange 16-årige spillere du trods alt kan have inde, øh, og give reelt spilletid, og Svartov er ubestridt den, der tættest på lige nu, øh, end i startopstilling, eller i hvert fald en af de første indskifter, øh, Bertrand Kvist har også fået spilletid øh, før det, og der, derfor ja, så vil det give mening at udleje, øh, udleje Marinos, øh, for at give ham øh, minutter på banen. Og Bertrand Kvist kunne det netop give mening at holde på og ikke udleje, fordi han er 0,5'er, altså han, er, han er 17 år, øh, og han kan stadigvæk spille U19, uden at han er U20-spiller. Så han har alderen til stadigvæk at spille U19. Og for ham, også i den alder han er, Øh, er det jo godt bare stadigvæk at være en del af det her Brøndby's træningsmiljø hver dag på, øh, på så højt niveau som muligt, og så kan man så tage en, en status igen øh, til sommer og sige, jamen, hvor, hvor, er han kommet tættere på, ja. eller er det nu, der skal et lejeophold til, øh, og så videre. Øh, så, så det vil være min vurdering af ham, i hvert fald. Så kan vi lige tale lidt om Peter Bjor, øh, fordi han er måske også en, der godt kunne komme øh, lidt i klemme. Øh, Niels øh, ser ham jo tydeligvis ikke som et øh, en option på øh, på venstre bakken så længe vi spiller med den her firebakkæde, og øh, på midtbanen der der bliver øh, der bliver langt til spilletid så nu hvor hvad er kommet ind i midten men også øh, særligt, hvis der kommer en øh, en tiger. så hvad tænker du om bjørn? Øh, jamen øh, han er færdig i klubben øh, jeg kan ikke se ham fortsætte i brøndby øh, han er ikke øh, han er ikke god nok Det er han ikke øh, jeg synes ikke han har en øh, en fremtid i nogle af de roller øh, der er for mange foran ham i køen, øh, og det skal være mere ambitiøst af Brøndby, end, end, end det han kan levere, øh, Og altså med kontraktudløb til sommer, kan man sige, hvis han havde halvandet år tilbage, to år tilbage, var yngre, så ville det give mening, men, men han er, synes jeg er for gammel, øh, skal lyde, det kan let lyde af når når er selv er 15 år ældre end ham nærmest, men, men han kan let blive for gammel i det her spil, øh, og blive ramt af dem, at der kommer yngre nedefra, og der er bedre foran ham, at de er etableret, Øh, så jeg ser, om vi kan nogen fremtid. Så en lejeophold eller en transfer ud, eller det, det vil give fin mening. Og så er der lige øh, Josef Salik, som jo øh, har fået pænt med spilletid her på det sidste, men jo som tager et skridt bag køen, øh, når vi sprønne vil en ny niger. Øh, der er det vel et lejeophold, der skal til for ham, så han kan komme tilbage næste sommer? Ja, yeah, og så må man tage vurdering der uh, i forhold til, til til hvad status er, fordi uh, for nuværende synes jeg ikke at han har bragt noget på banen, som har uh, som mig om han har en fremtid i, uh, som som hos Brøndby. eller mærke. Er der andre, som uh, altså der, der er jo nogle der er jo også en Simon Hedlund, som har kontraktudløb om et år for eksempel. Uh, um, hvad, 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 hvad tænker du? Jeg tror ikke, jeg vil, jeg vil jeg vil være ked af det hvis man hvis man skippede Simon Hitler i stedet nu, fordi jeg synes ikke at han har han har spillet sig i forhold til at han at der er bedre end foran ham i køen. Han er rutineret, han er en kulturbærer. Han er på sin egen måde en af lederne i i truppen. Man kan ikke sende finger på hans arbejdsindsats. Måske lidt mindre teatralsk falden men det er det er fordi jeg synes han han lægger sit han lægger han lægger sit arbejde solidt på banen. Og jeg synes, det ville være, jeg synes, det ville være noget risikabelt, at man skibede en leder afsted, især når man også har en Radosevic, som er mere indeudholdet i denne sæson, end man har set tidligere, og på samme et eller andet sted, i det, som jeg lidt fornemmer, når man er ved at og, og integrere i Brøndby og spillestil, der er han måske også en spiller, som får lidt sværere, og der har man altså brug for måske stadigvæk lige at have nogle ledere på banen, som har været der længere tid, og har været med til at vinde noget, og har været med til ligesom at sige, prøv at hanke lidt op i det, og sige nu, altså... Nu leverer vi varerne, ikke? Yes. Nogle øh, afsluttende bemærkninger, Kasper. Nu har vi både været lidt igennem, hvad, hvad, vi, hvad, der, hvad der er rygter på indgangssiden. Og det er jo ikke, fordi der har været rygter om de her afgange. Det er bare sådan, at vi synes, det gav mening at tale om det. I hvert fald, ja. fordi den her trup meget hurtigt kan blive meget stor. Ja, der skal også noget, fordi altså ellers er det blevet udvandet. Øh, men nej, ellers så synes jeg ikke, jeg synes at det har rundet det. Øh, så der er ikke mere umiddelbart, som jeg tænker. Øh, fordi for nuværende, øh, det kan godt være, at Radosevic langsigtet ikke har en øh, fremtid i, i Brøndby, øh, der strækkes over mange sæsoner. Men det vil også være det vil være noget risikabelt at skifte ham sted nu også. Altså, det, vil, det, det er slet ikke min bog overhovedet lige nu. Slet ikke. Nop, men så lad os parkere den ved det og sige, at der er stadigvæk billetter at få, hvis man har lyst til at komme ud til os i morgen ude i Formatbiograf. Kasper, du kommer og forhåbentlig kan præsentere nogle analyser af <laughs> ja. forhåbentlig nye spillere. Ja, og jeg håber ikke, at jeg skal til den slovakiske første division for at se video. Nej, det håber jeg heller ikke. Øh, så øh, lad os lad os sige, det var det. Øh, billetter kan købes ind på Formatbiograf hjemmeside. Hvis man ikke øh, lige kan finde derind, så kan man finde ind på 3.dk, hvor der ligger en artikel med et link. Eller man kan finde ind på Twitter og Facebook, hvor linket også ligger. så håber jeg, at vi ses i morgen. Hvis ikke, vi ses i Formatbiograf, så ses vi jo i online, hvor vi livestreamer det er jo selvfølgelig, som vi plejer. Tak til vores partnere Magdal Glas og Byg og til Formatbiograf. Tak til dig, Kasper, som altid. Vi ses i morgen. Selv tak. Vi ses. Giv mig lidt fantasy, lidt jeg kan kigge på.